Vi er inde i en stime af indvielser af børnehaver, sagde udvalgsformand Peter Sørensen, da han talte ved indvielsen af børnehuset i Østerhåb. Han sagde i sin tale blandt andet. Vi har i de seneste år i børneskoleudvalget arbejdet for, at der i vores daginstitutioner kommer rigtig meget aktivitet med udeliv. Alle dagtilbud skal sikre børn, komme ud i naturen og få bevæget sig. Gerne så mange timer som overhovedet muligt hver eneste dag. Det helt ideelle for os har dog været at bygge en institution, som har natur og udeliv som sit vigtigste grundlag. Og som kan sætte et ekstra fokus på børn og udelivsaktiviteter. Man kan godt sige, at den her nye daginstitution skal være et slags lokomotiv for udviklingen af natur- og udelivsaktiviteter i hele vores dagtilbudsområde. Der var mange hjælpere, da den røde tråd skulle klippes. Som traditionen byder, underholdt børnene gæsterne med sang. At der er lagt vægt på udeliv er tydeligt. Der er særlig store udenomsarealer til det nye børnehus i Østerhåb. Og der er nem adgang til omliggende natur. Som noget specielt er ikke alle lokaler i børnehuset Østerhåb opvarmet om vinteren. I det store indgangs- og gangareal vil der kun være opvarmet til ca. 12 grader. Og det samme gælder et værksted. Disse rum virker som en overgang til det udeophold, der skal lægges så meget vægt på. Som alle øvrige nybyggede og nyrenoverede børnehaver, har børnehuset Østerhåb et rigtig udmærket produktionskøkken. Det skal levere mad til dagtilbudene i hele Torsted-området.